Vi har et galøje, og vi skal så i gang med at klippe og skære lidt i det, for at finde ud af, ja, hvad er det, hvordan det ser ud ind i et øje, og sådan noget, ja. Jeg går så i gang med at klippe noget fedt af fra øjet. Så har jeg skåret alt fedtet væk, og så skal vi så igennem selve øjet. Ja, jeg klipper nu igennem øjet. Og nu kommer der en masse væske ud. Se her, kan du se, der sidder faktisk det her, der sidder på her, faktisk regnbuehinden, som vi kan se der. Og det er så glaslæme, som Kan vi se her? Det ligner lidt en vandmand. Det gør ikke, det må I selv om. Det her er jo sådan. Det er fandme. Hvad mangler I? så tager vi Okay, det er det, hvor man skulle tage. glaslæme ud af den ene halvdel af øjet. Vi har så taget linsen ud af øjet, og man kan se, hvis man lægger den oven på bogstaverne, der står nedenunder, så forstørrer det. Og så putte den gerne, når vi tager det lidt længere fra teksten. Vend på hovedet. Herinde er så den blinde plet. Så vi prøver at finde ved at tage det her væk. Det der hul der. Ja, det samles det der, og så går det igennem. Og det der blinde plet der, den skal gerne. Se her, der kan jeg ikke tage det væk. Det betyder så, at det er lige her, sådan en bindeplet er. Så regnbuehinden, som trækker sig ind og ud, hvor man kan se, at pupillen bliver større eller mindre. For eksempel når der kommer meget lys, eller lidt lys. Hornhinden, og det er så det, der beskytter øjet. Synsnerven, som er den, der connecter til hjernen, som så gør, at vi kan se et billede.